fuck you all. Oh my god. For helvede! Hvem er det? Løs. Okay, jeg tager over på linje 3. Det kan vide, om det må jeg have med øjler. Hvad så der? Jeg kan godt lide din frisyr. Okay, og hold igen med komplimenterne. Det får du ingenting ud af. Jeg er skidt i bukserne. Bare så du ved det. Hvad var det lige, jeg sagde? Hold igen med komplimenterne. Jeg sidder med en telefon i hånden. Vidste du det? Og det gør jeg, fordi jeg vil sælge dig et par underbukser. Var det noget? Var det ikke noget til konen, måske? Nej tak, jeg kan selv bruge dem. Det er i hvert fald nogle dejlige underbukser. Du kender dem jo ikke engang. Eller, ikke fordi de er en person, men du har aldrig haft dem på. Du har aldrig set dem. Hvordan kan du vide, at du vil have dem? Fordi, det ved jeg, at du ikke vil. For de har frynser på. Ja, det går med dig. Jeg kan godt lide de underbukser. Hey ven, skal vi ikke lege med Barbier? Det er lang tid siden, vi har gjort det. Kan vi koge nogen fra din søster, hvis du er til har en? Min bror har nogen, men de er ikke til salg. Jamen, det har jeg faktisk også. Og jeg har en kæmpe stor, en enormt stor en. Men, den er kun til jul. Lad da være med at snakke om Barbier. Jeg vil hellere... Hold da kæft, jeg vil gerne lege med Barbie. Eller vi kunne også lege med Monster Truck. Agurker de sådan? Jeg volder på numsen. Så er det ikke den eneste. Ad, Spinelli. Ad. I alle disse år, hvor jeg har kendt jeres små møgunger, der synes jeg, I er nogle pragtfulde møgunger. Og jeg synes, I skal have noget røveksem. Og derfor skal I nemlig have migræn. Skal vi ikke synge en sang om budding, var? Jeg er så stolt over dig. Jeg kan kraftedeme ikke holde ud det mere. Nu kan jeg godt sige dig en ting. Hvis du gør det igen, så smadrer jeg dig. Er du med? Jeg kan ikke synge. Jeg ringer på fredag, så ses vi på lørdag. Kan du ikke komme søndag? Og jeg har et sidste spørgsmål her, lille ven. Hvor har du mit nummer fra? Altså, hvem har givet dig det? Min mor? Numse. Hold kæft, din lille nar. Gå hjem nu. 1, 2, 3, mindst 36 gange jeg vasker mig på numsen i dag. Det er kraftedeme nok, nu kan jeg kraftedeme vaske mig igen. This is madness!